lige fået frokost, så kan vi arbejde lidt igen. Det er godt, Frank. Hej. Vi har faktisk snakket om, at vi i dag, jeg havde kommet i tanke om, at der på et tidspunkt var en person, der havde spurgt, hvordan man skal, hvad man skal gøre, hvis det er, at man møder en ulv ude i den danske natur. Så det tænkte jeg, vi lige skulle gå ind for lige at snakke lidt om. Det var. Sammen med dig, Frank. Ja. Så gør vi lige. Fint, ikke? Ved I egentlig, hvorfor at der kun står sol uden for zoologisk have? Jeg ved det godt. Ved det er sådan lidt en gammel mit, ikke også? Ja, den er rigtig gammel. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke huske det. Det er fordi resten, det er logisk. Nå ja, men ved I så, hvad for et dyr, der er det største i skoven? Det største dyr i skoven? Jeg ved det godt. Hvad du siger det? Det er enormt. Enorm! Enorm! Kom med dig! Vi lægger putter. Kom her. På en regnværs dag. Vi tænkte, vi lige ville stille os herude sammen med de afrikanske vildhunde, Gisa og Chobi, mens vi lige besvarer spørgsmålet om, hvad man skal gøre, hvis man render rundt i den danske natur og render ind i en ulv. Lige nu er vi nået så langt med Senta, at vi træner mig og vores dyrlæge Trine sammen, hvor jeg sørger for at give de cues, hun skal have. Altså jeg beder om en adfærd. Det kan være, at hun skal stikke tungen frem, eller give mig hendes henholdsvis højre eller venstre hånd, så jeg kan tjekke hendes negle. Eller som vi har meget fokus på lige nu, er selvfølgelig, at hun skal præsentere sin skulder, så vi kan sætte en kanyle på, som I så tidligere, som selvfølgelig er afkortet, så den ikke er skarp. Men bare sådan, så hun får et positivt forhold til den her kanyle, og ikke viger væk fra os den dag, at vi kommer med den skarpe kanyle. Jeg havde en gæst på det ene tidspunkt, der sagde, at han synes, at det var dobbeltmoralsk af mig at sige, at naturen, eller at ulven havde en plads i naturen, og så samtidig arbejde i zoologisk have. Jeg kan huske den dag, jeg kæmpede sådan med at forstå, hvad han mente, fordi jeg kunne simpelthen ikke forstå hans synspunkt, eller man skal sige. Fordi jeg, altså, som vi ser på det, så jeg synes, det vil være enormt dobbeltmoralsk af mig at stå og sige, at vi skal bevare den asiatiske løve, og vi skal bevare sumatra-tigeren og elefanter og næsehorner, for den sags skyld også farlige dyr, som jo i naturen også lever i områder, hvor der altså også eksisterer mennesker. Og så sige, at jamen, de skal være der, og de mennesker, der lever i de områder, de skal finde sig i at have løver og tiger og så videre omkring sig. Og så sige, at men her i Danmark gider vi ikke at have ulven. Fordi, jeg vil i hvert fald hellere have en ulv i min baghave, end jeg vil have en løve, tror jeg. Ja, altså, hvad angår... Og skulle vi have løver, så lærte vi også at leve med det. Lige præcis. Jeg tror, hvad angår at have rovdyr i nærheden af os, så er vi nok rimelig billigt sluppet ved at have fået ulven tilbage i hvert fald. Men hvad vil vi gøre, sådan, hvis vi ser en ulv i naturen? Min svigerfamilie for eksempel, de bor et sted, hvor jeg tænker, der garanteret godt kunne dukke en ulv op på et eller andet tidspunkt. Og jeg går gerne ture derude, og når jeg går ture, specielt hvis jeg er alene, så er jeg faktisk sådan stille, og jeg går næsten og krydser fingre for, at der en dag skulle komme en ulv forbi, fordi jeg vil gå helt bananas, tror jeg, hvis jeg så en ulv i naturen. Jeg vil helt vildt gerne opleve det, og du skal jo være heldig. I hvert fald i nogle steder i landet. Der er sikkert nogen, som der ser dem som en daglig ting af deres hverdag nu. Mm. Men jeg vil jo betragte mig selv som meget heldig, hvis jeg så en. Og dem, der ikke gider se ulve, og der gerne vil bevæge sig i naturen, det er bare larm nu. Så for at lave en masse ballade og larm, når man går derude og synger en sang. Og det er selvfølgelig med henblik på, at vi skal have hende bedøvet ned, når det er, hun skal transporteres til Jerusalem. Det er jo ikke lige sådan nogen, man bare går ind og tager i hånden og sætter i en kasse. Det er altså nogle dyr, der kan være rigtig farlige. Så vi er nødt til at bedøve dem ned, og så flytte dem i en kasse, og sørge for, at de kommer sikkert afsted. Hvor lang tid er I startet, før at I tænker, at Sinta, hun skal Trine og jeg startede. Jeg startede for 3 måneder siden med træning af Sinta. Det er faktisk ikke noget, Sinta har prøvet før, så det hele var meget nyt for hende. Så vi startede helt fra bund af med tillidstræning, hvor man egentlig bare sørger for, at der er ro, og hun hviler med sin dyrepasser, og forstår alle de her cues, jeg beder hende om. Så for
en måned siden startede Trine og jeg op sammen. Hvilket vi var meget overrasket over, hvor voldsomt Cinta egentlig reagerede. Hun var faktisk virkelig ikke fan af Trine. Så vi havde lidt en lang periode, i hvert fald en uges tid, hvor det egentlig bare var tillidstræning mellem Trine og Cinta. Hvor Cinta simpelthen bare skulle lære, at Trine ikke var farlig. Så det var meget lang tid, hvor det er meget simpelt, men der er rigtig meget i det her med at have et roligt og et dyr, der simpelthen bare stoler på, at det er okay at være i den her situation. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at vi har en respekt for folk, der er utrygge ved ulven. Ligesom nu ved vi for eksempel, at jeg er bange for edderkopper. Mm-hmm. Det er jeg jo godt klar over, at det er fuldstændig irrationelt. Og det kommer jeg. Men selvom jeg ved, at det ikke giver mening, så kan jeg ikke ændre på det. Nu er jeg 33 år gammel, og jeg er stadigvæk bange for edderkopper. Eller jeg synes ikke, de er så dejlige. Jeg kender en, vi skal snakke med. men du ved, så jeg tror ikke, man bare kan gå hen til folk og sige, ulven er ikke bange, her har du en masse facts, der bekræfter, eller er ikke farlig. Og her har du en masse facts, der bekræfter, at ulven ikke er farlig, så derfor skal du ikke være bange for den mere. Det er ikke nødvendigvis, at folk bare kan styre den følelse, fordi frygt er ikke nødvendigvis noget, man selv altså, går ind og regulerer. Så det er fair nok, at der er folk, der er utrygge ved ulven. Og det er også fair nok, at landmænd de synes, at det er hammer irriterende, når alle deres får bliver taget. Det skal så siges, at når en ulv lige pludselig angriber rigtig mange får, der for eksempel går på en mark, og man tænker, det er froseri, og hvorfor dræber den mere, end den kan æde? Det er simpelthen det, man kalder for en abnormal jagtsituation. Abnorm jagtsituation. Ja. Og det er fordi, at byttedyret de pludselig ikke opfører sig, som normale byttedyr ude i naturen ville gøre, fordi de kan ikke rigtig komme væk. Så når ulven han har dræbt det ene får, så står de andre egentlig bare og venter. Og det vil en hjorteflok jo aldrig gøre. Der er resten altså flokken skredet for længst. Mm. Og så er det, de simpelthen bare går i, hvad mange folk jo ynder at kalde for en blodrus eller et eller andet. Ja. Men det er simpelthen bare fordi, at dyrene også ikke opfører sig, som ulven er vant til, at de gør. Vi er nået rigtig langt i forhold til, hvad jeg egentlig havde troet, vi kunne nå med Cinta. Så selvfølgelig, når Trine ikke har mulighed for at være her, hun underviser også en masse, unge mennesker inde på universitetet en gang imellem, så træner vi selvfølgelig nogle af de her praktiske adfærd, som kan være, at hun skal præsentere sin hånd, så vi kan tjekke hendes negle, klippe hendes negle, at hun skal vende ryggen til, så jeg kan se, om der er et eller andet der. Det er altså noget, man gør med mange af de her store dyr, som man ikke fysisk kan komme ind og tjekke. Man træner dem simpelthen til, at de præsenterer det til os, så vi kan se det gennem trammerne, uden at vi er nødt til at bedøve dem ned for at komme tæt på. Så når Trine ikke er her, så træner jeg nogle helt almindelige, stille og rolige ting med hende, med Cinta. Og når Trine så er her, så træner vi altså intensivt med, og hun skal kunne få den her kanyle ind på armen. Ikke kun, at vi lige prikker til hende, men også, at Trine kan holde den stille og roligt. Fordi den dag, hvor hun trykker ind, og der er noget i sprøjten, så kommer der, det kender vi jo alle sammen, når vi bliver vaccineret, der kommer altså tryk. Så det skal hun selvfølgelig også vende sig til. Lige nu har vi taget hul på, at Trine, der er lige den der, hvor væsken er i, den skal Trine trykke ind. Og det er faktisk første gang i dag, at vi lige har prøvet det i dag, at der lige kommer sådan en lille lyd. Og også det, at Trine bevæger fingeren, i det hun har den henne på Cintas arm. Så det er en masse bitte små steps, men som man er nødt til at tage stille og roligt en ting ad gangen. Og hvornår er det, vi forventer, at Cinta hun skal flytte? Vi forventer, at det bliver en gang i oktober, at hun skal afsted. Vi skal lige have nogle blodprøver fra hende og være sikker på, at hun er sund og rask. Og så skulle hun gerne komme afsted her til oktober. Du skal med? Jeg skal med, ja. Ja, det er sådan med store menneskaber især, som er nogle utroligt intelligente dyr. Der foretrækker man at sende en dyrepasser med, så der er noget sikkerhed, noget vand for dem at komme ned til, når de kommer ud for sådan en utrolig stressende situation, som en transport er. Vi kan jo ikke forklare dem, hvad det er, der skal ske, og at de nok skal komme igennem det. Så det er utrolig mange timer, hvor man altså i allerhøjeste alarmberedskab, fordi man ikke forstår, at nu bliver man bare læsset i en flyver for hende, og det er jo noget helt, helt voldsomt. Så man med mange menneskaber vælger man altså at sende en dyrepasser med, så hun har noget sikkert, noget vand at vende tilbage til, især når hun så skal introduceres ned i hendes nye zoo. Vil du love os, at du laver lidt optagelser af det, så vi kan følge med? Det lover jeg. Jeg skal gøre mit allerbedste. Jeg tænker, at Mark han kan få instrueret mig i et GoPro, eller hvad det bliver. Jamen, tak mig. Det var slet. Aldrig, som I aldrig nogensinde begynder at fodre den. Nej. Fordi så lærer du den bare, at de her to ben, de kommer med mad.
Og sådan er det også, når man rejser rundt i Yosemite, for eksempel i USA eller andre steder. Der står der også, hvis du fodrer dyrene, så er du rent faktisk med til at få dem aflivet. Mm. Så hvis du fodrer ulven og gør dem til et problem, eller hvis du fodrer ulven, så gør du dem til et problem. Så lad være med at fodre dem. Lad være med at lokke dem tættere med mad. Men for at runde er, så vil du og nej nok egentlig bare sætte pris på at se en ulv i naturen. Men hvis man er en person, der ikke er pjattet med ulve, og man ikke rigtig har interesse i dem, så... Så vær det støjende. Ja, så vær støjende. Og om ikke andet, så... Og det samme gælder, hvis man er bange for krondyr. Ja, så bare støj. De kan jo også finde på eller at indgribe. Eller rådyr, så bare støj. Hvis du ikke gider se noget i naturen, så bare støj. Ja. Og så er vi nok bare nødt til at indse, at naturen engang imellem er et sted, hvor vi mennesker, vi bliver også nødt til at give os lidt, fordi der er ikke plads til, at det altid er naturen, der skal rykke sig for os. Men Anders, der er noget, nu siger du hund. Mm. Hvorfor nævner du det? Og det var bare fordi, at i mandags, der fik vi jo sagt, at det var en han. Ja, det er rigtigt. Det er faktisk, altså nu... Jeg lægger alt ansvar fra mig her, fordi jeg har ikke noget med det at gøre. Altså, nej, det har du faktisk ikke. Jeg møder ind på arbejde. Eller, det vil sige, jeg snakker med min kollega My. Og hun nævner, Anders, vi har fået en girafkald. Og det er en han. Og den er stor, den er fin. Alt muligt. Og det tror jeg alle, det er rigtigt. Så kommer jeg på arbejde om mandagen og kommer over og passer giraffer og lukker girafferen ud. Og så begynder den artist, da den kommer ud i gården herude. Sådan lidt. Det ligner ikke en han, det der overhovedet. Det er ikke der, den plejer at tisse ud fra. Der plejer jeg ikke at... Og en han, den tisser ikke ud, hvor det kommer ud af bagenden på den. Det kommer ligesom midt fra maven af. Så måtte jeg jo lige kalde My og høre, hvad en, den der han der er. Er du sikker på, at det ikke er en hund? Det var så en hund. Ja. Så... Vi er skiftet lige køn på den. Det kan ske for selv de bedste. Lige nok. Ja. Er det sket for dig, Katrine? Det er det sikkert. Det er sket med vores isbjørne, åbenbart. Det er så før min tid. Men er det 3 isbjørne, vi har haft, som faktisk, hvor der er blevet taget, jeg tror, hårprøver og sådan noget, hvor de faktisk er blevet sendt til et laboratorium for via DNA at teste, hvad køn de var eller et eller andet. Og der blev det meldt ud alle 3 gange med de her 3 forskellige unger, at det var hanner. Og alle 3 har vist sig at være hunder. Så der, jeg hører engang imellem folk, de bliver sådan lidt utilfredse over, at vores hund hedder Malik, fordi at det er et populært grønlandsk drengenavn. Ah. Men det er altså fordi, at Malik i den første tid af hendes liv var formodet at være en han. Så, ja. Så Frank, han udtaler sig aldrig om sådan noget mere nu. Men det kan jeg godt forstå, ikke? Det kan altså også med nogle dyr være enormt svært at se. Man kan sige, at ved giraffer, der er det så simpelt, fordi... Ja. Altså, Er det en han, jamen så har den sin kønsdele midt på maven, og at det er en hund, jamen så er der ikke noget der. Men det kan være svært at se, fordi deres navlestreng sidder også lige der midt på maven, og den er meget hævet, eller der hvor navlen den ligesom starter, er meget hævet op til at starte med. Så mange gange kan man faktisk godt tro, at det er en han. Men, ja. Men når så først, at de begynder at tisse de her, så giver det altså sig selv, hvor, om det er en han eller en hund. My har nok ikke set hende stå og tisse. Nej, og så er det også det der med, at vi håndterer jo ikke vores giraffer specielt meget, lige når de bliver født, fordi vi vil gerne give dem så meget ro som overhovedet muligt. Så derfor så er det ikke noget, vi... Jo, vi er selvfølgelig meget nysgerrige på det, men kan vi... Altså, det er ikke noget, vi går ind og begynder at løfte benene på dem og hæfle rundt med dem for at finde ud af. Fordi det skal vi nok finde ud af med tiden. Lasse, hvad laver du? Jeg står lige og skærer lidt mad til nogle aber. Nu er det jo sådan, at Mark han er på ferie. Og så har jeg faktisk taget Marks plads i vloggen. Og jeg er jo faktisk også rimelig meget bedre end Mark. Det kan godt være, at jeg ligner ham lidt. Men jeg er en pænere og yngre udgave af Mark. Så jeg tror faktisk, det er rigtig godt, at jeg har taget Marks plads på vloggen. Mm. Og så laver du mad til de lille aber? Jeg laver faktisk mad til de små aber. Meget bedre aber, end dem Mark han går og passer. Mark han passer alle de store aber. Her i Trophus, der har vi 3 små aber. Og det er dem, jeg passer. Meget bedre, end det Mark han passer. Jamen, det er Nala, vores dværgflodhest. Og det er sådan, at hun har fået en unge. I øjeblikket, der er den inde bag ved vandet herinde. Og højst sandsynligt, så går hun lige tilbage for lige at tjekke på den. Eller løber tilbage, fordi hun passer altså rigtig meget på den her unge. Nu når jeg har taget Marks plads, så er det jo også min tur til at lave en quiz. Så ugens quiz, den kommer til at være hernede i Tropehuset. Og her i Tropehuset, der har vi den sorte kaiman, som er i krokodilleslægten. Og så er spørgsmålet, hvor lang tror I sådan en sort kaiman, den kan blive?
Og den kommer faktisk der. Halløjsa. Dengang man opdagede de her dværgflodheste, der troede man rent faktisk bare, det var unger af den store flodhest. Men så fandt man altså ud af, at det var det ikke. Det var altså en art for sig. Og man havde også sådan lidt, man troede rent faktisk, at de her flodheste, at de svedte blod. Fordi det her væske, som man kan se, der ligger i sådan nogle perler på kroppen af hende nu, jamen det kan altså blive sådan helt rødt. Og det er altså sådan en sekret, de bruger til at passe på deres hud og beskytte den mod solen. Men når nu at de så kommer ud i lyset, så kan det altså se sådan helt rødt ud, det her væske her. Det er sådan, der findes ikke ret mange tilbage af dem her ude i naturen. Og det er fordi, at deres leveområder, de bliver altså mindre og mindre. Meget af det her jord, som de ligesom, eller det her land, som de tidligere var på, jamen det bliver altså det bliver inddraget til fordel for landbrugsområder, og så er der rigtig mange skove, som bliver fældet. Så en af de allerstørste problemer med dem, det er rent faktisk, at de bliver isoleret fra hinanden, de her forskellige stammer, så man desværre ser mere og mere indavl ved dem, fordi når at man tager et stort skovstykke væk af en skov, jamen på et tidspunkt, så vil det være så opdelt, at de rent faktisk er for langt imellem dem til, at flodhesten vil bevæge sig derud. Og det er fordi, de bryder sig selvfølgelig ikke om at komme ud i de her åbne områder, så fordi det er et meget, meget sky dyr. Så derfor så bliver de altså i de her mindre skove, hvilket også gør, at jamen, så er der ikke fri adgang til alle de andre dværgflodheste. Og derfor så er den altså sådan på stærkt tilbagegang, den her flodhest her. Samtidig med, jamen, så bliver der også drevet illegal jagt på dem. Og det gør altså, at vi virkelig skal være med til at passe på dem og sørge for, at deres leveområder de bliver beskyttet, sådan at vi kan blive ved med at se dværgflodheste ude i naturen. Nu tænker jeg jo sådan lidt, jeg har jo en kæreste, så det er jo åndssvagt, at jeg prøver at kysse den. Men det har du jo ikke. Så vil du lige, så kan det være, at det bliver til prinsesse. Det har vi ikke aftalt det her overhovedet. Det er bare en dårlig idé. Men det kan være, at Tone Kjell, han kan klikkertrænes måske. Svaret er på Gibraltar, lige ved at sige Marokko. På Gibraltar, som er den ø, der er sådan helt nede i Sydspanien,